Otterne Jaske i Jungsterkamp for 6 års heste. Vi har her en 6-årsklasse med et stærkt felt. 44 ekvipager har vi til start. Og første udlådet har det med Cosima efter kontakt også med Akkord 2 som år fra Lone Marie Bøgeland. Som sagt en 6-årsklasse. Med på banen skal vi have Emil Louise Hartmann. Det var klar. En lille information til rytterne. Er meget tåget udenfor, så vi skal virkelig være opmærksomme og passe på det ud.